Hej, en kort lille gennemgang af opgaverne med hjælpemidler. Første opgave 2, der har vi en funktion, som er defineret her, kun inden for x lige med 1 til 9. Og jeg skal bestemme autonomiforholdet, tegne grafen og bestemme medianmængden. Først definerer jeg f som x ind i den her funktion. Nu bestemmer jeg ekstremumspunkter, det vil sige der, hvor f-mærke er lige med 0. Så det løser jeg her. 6,25. Og den giver det ud i decimaltal, fordi funktionen er defineret som x opløftet i halvanden. Godt. Nu bestemmer jeg så fortegn af den afledte, og det gør jeg så ude omkring et tegn, der er mindre end f-mærke i 4, lige med minus 3, og f-mærke i 7, som ligger over 6,25, som giver 0,824. Den er negativ og positiv. Af en eller anden grund gør den det her. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor den gør det her, men det gør den en gang imellem. Men der er bare simplify, så får man resultatet ud. Så kan vi tegne monotonilinjen. Det er så x, det skal vi lige skrive her. Sige monotonilinjen. Ja. X heroppe. Og man tegner ind, hvor den har ekstremum, så man skriver ikke noget x på uden for den, fordi det er bare, hvad er egentlig, fordi vi ved jo, at hele intervallet har den her negative, den er negativ hele tiden, fordi den er minus 3 her, og vi ved, at der ikke er nogen nulpunkter, fordi det var her. Så derfor så er den negativ hele vejen, f-mærken, og den er positiv hele vejen, når x er større end 6,25. Så det vil sige, at vi har altså en funktion f, der er aftagende, der har lokal minimum, og så den voksne her for x større end. Hen til selvfølgelig, hvor den stopper, ikke også? Godt. Så det vil altså sige, at f er aftagende fra x tilhørende intervallet 1 til 6,6. Nu sætter jeg ind her, bare for at få det decimaltal. F er voksne fra x lige med 6 en kvart og til 9. Begge punkter inklusive. Og f lokal maksimum i 6 en kvart. Godt. Så tegner jeg grafen for den. Og man kan se, at den har et minimum heroppe, 6 en kvart, og så vokser den op til her. Så ud fra grafen, hvis vi nu skal bestemme værdimængden, så skal vi jo finde minimumsværdien her, 6,25, som er her, som er 0,75, og maksimumværdien, som jo er værdien i 1, den er 21, så derfor er værdimængden 3/4 og til 21. Den næste, opgave 3, minder lidt om den, men med en lidt anderledes funktion. Der hedder den f af x lige med e i x divideret med 2x minus 1. Og den er defineret fra minus 3 til 3, bortset fra en halv. Og den er jo ikke defineret en halv på grund af, hvis man sætter en halv ind på x's plads her i nævneren, så står der en halv, 2 gange en halv, det er 1, minus 1, det er 0. Og det må man ikke dividere med 0. Så derfor, så er den ikke defineret en halv. Godt. Når vi skal igen undersøge grafen med hensyn til fortegn og monotoniforhold, vi skal tegne grafen for f og bestemme værdimængden for s. Godt. Først definerer jeg f. Jeg finder så 0 punkter. Og her kan man se engang, hvis man gør det igen her. Der kommer ikke noget resultat. Så det vil sige, at der er ikke noget svar. Så f'erne ikke nogen 0 punkter. Det kan man jo også se på, at e i x er altid positiv. Så derfor f af f aldrig skærer x-aksen. Tælleren er altid positiv, så derfor vil den aldrig skære x-aksen. Fortegnet af f bestemmes af nævneren. Og der ses det, at altså 2x plus minus 1 er større end 0, når x er større end en halv, og omvendt negativ, når x er mindre end en halv. Altså det er simpelthen bestemt omkring de her punkter. Godt. Så jeg finder altså finder nu den 0 punkter den afledte. Så det vil altså sige, at nu skal vi lige se en gang her. Måske skal man lige skrive det her med fortegn. Nej, der står, at og negativen er den her. Så skal vi lige skrive, det vil sige her.
hvad det betyder for f. Det vil sige, f er positiv for, skal vi det her interval med? Så jeg finder de her intervaller. Nej. F er positiv. Jeg tager lige og skriver dem ind. Altså, det vil sige, f er negativ for x tilhørende minus 3 til en halv, og f er positiv for en halv til 3. Fordi det var det, vi fik ud af, at nævneren var den samme. Godt, så finder jeg altså 0 punkter af den afledte. Solve f mærket af x 0 i x, det er lige med 3 halve. Nu bestemmer jeg fortegn for den afledte. Og så skal jeg faktisk bestemme både, vi kan måske lige køre ned og se på grafen her. Vi skal bestemme det både for det område, der gælder for x mellem minus 3 og en halv, og for x større gående fra en halv og til 3. Fordi i det, den ikke er kontinuerlig her i en halv, og den ikke er, det ikke er defineret, man kan heller ikke, så kan man selvfølgelig heller ikke differentiere den, så kunne den i princippet godt ændre fortegn. Det kunne sagtens være sådan, at fortegnet af den afledte var 1 her, og herover der begyndte den på den ene side af en halv, der var den aftagende her, altså negativ. Herover så kunne den for eksempel godt komme herned fra og vokse. Så for at undgå den situation, så kan man sige, så siger vi, at den skal simpelthen være, vi skal finde fortegnet i det her interval fra minus 3 til 1,5 og for 1,5 og til 3. Og det er det, jeg gør heroppe, som jeg nu skriver, ikke? X større, mindre end 1,5 og x større end 1,5, der er funktionen ikke er defineret i 1,5. Godt. Og funktionen kan ændre hældning fra den ene side til den anden. Nå. Godt. Først bestemmer jeg så f af 0. Det er fra den nederste, fra den side under en halv. Så bestemmer jeg 1 over en halv for at kigge på, jamen vi har et nulpunkt her, det vil sige et ekstremumspunkt. Jamen så bestemmer vi 1 under den, for eksempel 1, og får vi minus 1. Så bestemmer man 1 over 2. Det bliver så en 9. del i en. Den er negativ, positiv, den er negativ også heroppe. Så det vil sige, at jeg laver først laver monotonilinjen her for x tilhørende intervallet fra en halv til 3, fordi det andet er jo ret trivielt. Så har vi 2/3. Vi har den negativ for under, så den er aftagende, positiv for over, så den er voksende, så vi har et lokalt minimum her. I alt får vi så f af aftagende for x tilhørende minus 3 til en halv, som er det ene interval. Det andet, en halv til 3, er den også aftagende, og så fra x fra 2/3 til 3, så er den voksne. Det er voksne. Jeg fik skrevet der. For x tilhørende 2/3 til 3. Og den har en lokal minimum i 2/3. Først aftager og så vokser. Godt, nu kan jeg så plotte den. Og så kan jeg bestemme værdimængden. Nu ser jeg på grafen, og der kan jeg jo se, at det der afgør, hvor meget den negative den bliver, det er jo minus uendelig. Den går mod uendelig. Minus uendelig. Når x går mod en halv. Så jeg skal finde ud af, hvad er værdien her i både. Ja, nu har jeg gjort det andet. Nu kigger jeg på den her først. Der skal jeg jo så bestemme minimumsværdien her inde i minimumspunktet. Det er så f af 2/3 gang e i en halv. E 3 halve. Det bliver 2,2408. Og f af minus 3. Det bliver så lige med en 7/7 af minus 3. Det er den her over. Og så kan jeg jo se, at de to punkter omkring en halv, der går den mod uendelig og minus uendelig. Så det vil sige, at værdimængden den er minus uendelig til 0,0071 forenet med 2,24 til uendelig. Det vil altså sige herfra minus uendelig til minus 0,071 og fra den her 2,24 til uendelig. Godt. Her har vi så en voksende funktion. Og der kan man se, at den har de værdier hernede. X og f af x lige med 1,3 halve
1,5,1,4, 2,1,6, 2,5 gange 1,9 og 3 gange 1,3,3. Og vi skal benytte dem, som vi skal til at beregne en tilnærmelse til det her. Og det her, det er jo arealet under grafen. Og derfor kan man tilnærme ved at bruge en sum af arealet af rektanglerne. De har alle sammen bredden en halv. Og da f er voksne, så vælger jeg at bruge gennemsnittet her af de her to summer her. Jeg kan lige... Så altså gennemsnittet af de to her. Lige for at illustrere, så prøver jeg lige at tegne her. Vi har altså vores funktion. Og det vi ved er, at i 1, halvanden, 2, 2,5 og 3 her. Det er de punkter, vi ved. Så afsætter vi her, der sætter vi 1. Det er ikke helt præcis, vel 1,5. 1,2 her. Og så 2,5 her. Godt. Og så ved vi så, at i 1, der er den 1,3. Det er her. I 1,5 er den 1,4. Det ser vi her. I 2 er den 1,6. I 2,5 er den 1,9. Og i 3 er den 2,3. Sådan cirka sådan her. Så vi kan jo se, det er i hvert fald en voksende funktion. Vi ved ikke, hvad det er. Men hvis vi lige prøver at forbinde de her, nu ved vi jo ikke præcis, hvordan den ser ud. Nu tegner jeg den bare sådan lidt en blød kurve her. Godt. Det man så kan sige er, jamen, hvis vi nu siger, jamen, hvad med at vi siger, nu laver vi så en med gennemsnittet her, ikke? Af de to værdier. Det er simpelthen vores sum herfra, eller vores værdi herfra, så den anden gennemsnittet her. Så er lige skrevet den anden vej. Den næste, det bliver gennemsnittet af de to næste. Og den næste igen gennemsnittet af den sidste. Så kan man se her, at den her arealet under grafen, jamen den passer jo cirka med arealet af de her rektangler hernede. Og det er så det, jeg viser hernede. Først, den første, der har vi højden af rektanglen 1,3 plus 1,4 halve, plus, og så en halv gange en halv selvfølgelig, og så plus det for den næste og helt hen til den sidste rektangel. Der får man så 3,35. Så en cirka værdi, ikke? Så det vil sige, at arealet er cirka de her 3,35. Godt. Så gør jeg det noget andet. Nu finder jeg oversummen først. Og oversummen, det er den værdi, hvor man bruger, nu vil jeg ikke tegne mere på den, hvor man bruger største værdien i intervallet. Så i stedet for det, måske kan jeg lige vise det her. Ja, det bliver sådan noget råd, tror jeg. Lad os nu sige, at værdien går herfra. Nej, det kan den ikke. Her. Her. Det vil så være det, der er ekstra her. Lidt farver på her. Så vil det være det, der er ekstra her, oveni her. Lagt til det her, vi allerede har. Oversummen af den næste er jo så her. Og igen her. Og den sidste, der vil oversummen af, den er blevet lidt skæv, ikke? Men så vil det være det her stykke ekstra. Så det er altså hele det skraverede plus det røde, der er oversummen. Og der kan man jo se, det kommer det senere, at den vil jo være større end den værdi, som arealet under kurven er. Fordi alle punkter er større, så derfor vil det være større.
Så det beregner jeg først. Det bliver så 1,5 gange 1,4 plus ud til 1,5 gange 1,3. Så det giver 3,6. Og det jeg er jo interesseret i, det er at vise den her, at 3 er mindre end integralet fra 1 til 3, f af x dx, som er mindre end 4. Så nu er jeg ved at vise, at den gerne skulle være mindre end den her. Den er mindre end oversummen, så hvis den er mindre end 4, så er jeg jo glad. Den er 3,6, så er jeg allerede lidt glad. Nu finder jeg så undersummen, som er, hvor man tager den mindste interval. Det kan jeg ikke tegne, så bliver det meget rod her. Så det, der tager man kun fra undersummen ned. Så den er jo mindre end. Så laver jeg samme her, bare med den mindste værdi. Der får jeg 3,1. Og det der er jo godt, er, at vi herved kan se, at integralet fra 1 til 3 f af x dx er mindre end 3,6 og større end 3,1. Dermed er det også større end 3 og mindre end 4. Det var alt fra denne gang.